Jamen, velkommen til. Og jeg vil egentlig gerne lave den her lille video, som er måske lidt underlig at lave. Men det er et hårdt emne, og jeg godt kan lide at få drøftet lidt ud. Fordi der er altså et stort skyldenspørgsmål på, om det er godt eller skidt, det jeg gerne vil tale om her. Det er jo egentlig om det her, som folk har floreret lidt på i lang tid, det er, skal vi have aktiv dødshjælp i Danmark? Om jeg tager emnet op nu, eller om jeg gør det efter nytår. Same, same. Folk er påvirkelig af det. Og jeg kan godt forstå, hvorfor folk bliver påvirkelig af det, fordi det er sgu lidt ambivalent på mange måder. Men hvis du spørger mig, seriøst, så er min holdning til aktiv dødshjælp. Et, at man skal, som jeg ved, man gør i et andet land, jeg tror det er Belgien, så vidt jeg husker. Jeg kan ikke helt huske det, men jeg mener det er Belgien. At der var en dansk læge, der arbejdede i Belgien. Det var på TV-avisen, jeg hørte en gang. Hun var ude til aktiv dødshjælp, når alle muligheder er udtømt for det enkelte menneske. Altså jeg vil sige, alle medicinalsproducenter og alt hvad der kan gøres for, at man kan leve et standard, okay, godt liv. Og der er ikke noget, der hjælper alligevel. Så kan man godt få aktiv dødshjælp. Jeg mener jo stadigvæk, at det er op til den enkelte, i så fald, hvis man også er klar over, hvad man taler om på det andet tidspunkt, eller pårørende gør. Men den person, som gerne vil have aktiv dødshjælp, skal jo selvfølgelig i min optik 100% være medaktiverende til at kunne sige og acceptere og være klar i at det, at man mener, at man gerne vil have aktiv dødshjælp, hvis det er det. At man ikke er bare lige klar i et øjeblik, og to dage efter, så er man ikke klar i øjeblikket. Så der er mange faktuelle ting, der spiller ind rent menneskeligt på det område. Men jeg synes altså også stadigvæk, altså et eller andet sted, vi mennesker, vi bestemmer lidt selv over vores eget liv. Jeg kan lige så godt sige til jer, altså hvis jeg endte som grøntsag, så gav jeg altså seriøst ikke at leve som grøntsag på et plejehjem, og skal sidde og have det røvhamrende elendigt resten af min tid, og sidde bare og vente på, at der er en, der tager billetten for mig, eller sammen med mig, hvad fanden, hvordan skal fortolke det. Det synes jeg faktisk, at det vil jeg aldrig nogensinde ønske skulle ske for mig eller andre for den sags skyld. Hvis det kan komme der til, at man føler, at man har mulighed for at kan bestemme over sit eget liv til sidst. Vi bestemmer vel også, jeg ved godt, du kan man sige, sætte op mod hinanden, men vi bestemmer også, om vi vil brændes, eller om vi vil lægge sig i graven. Og det er der ikke nogen, der bestemmer på. Ens sidste vilje skal man lytte på, synes jeg. Jeg synes, det er vigtigt, at man får lov at lytte på den her person af et menneske, hvad det kunne være godt for ham eller hende. Og så er det ikke en regering, der skal bestemme, at man skal sidde og rådne op som en grøntsag og være fyldt af smerter 24-7 i den resterende tid, man nu er her. Og hvor også faktisk det kan være et helvede at være i, er man garanti sikker på. Det er et meget følsomt emne. Det er selvfølgelig heller ikke noget, der er helt nemt at tale om for nogen. Det deler vandene. Men lad os nu bare antage at sige, at man kom i sådan en situation, selvom man oplevede, at det her alt var udtømt og sådan noget. Men man havde det godt med at se sit familiemedlem, ven, eller hvad det måtte være, sidde og faktisk at have det rigtig skidt. Men hvis man havde mulighed for at lave aktiv dødshjælp, og hvis man ville være med til det, og selv patienten også selv ville det 100%, så har man frigjort det her menneske for en masse smerte yderligere. Derfor tænker jeg, hvad mener du om aktiv dødshjælp? Jeg tænker, smid en kommentar på det her. Det er et hårdt emne, men smid en kommentar, og pas på selv.